lige købt gear for 800.000. Jeg har lige købt gear for omkring 300.000. Jeg var den første, der søgte alt. Har du købt gear for næsten 1 million? Ja. Why? Du skulle da røve det lort. Jeg har ikke engang 800.000, tror jeg ikke. Drengen, husk nu, vi dræber politiet, ikke også? Drengen, køb... Nej, Støjber jeg jo hopper lige ikke den her. spørgsmål. Der Jeg hopper ikke er den en her. helikopter! Drenge, der er højt. Jo, we robber den. We robber den. Drenge, der er Jeg en vil godt lige politistation fuck det. lige ved siden af. Der er Vi ikke skyder nogen nede politiet. på police station. Der kører nogen nede på police station. Fuck yes, Okay. dømte penge. Lever i det nye nu. Selvfølgelig har jeg allerede robbet den her. Kan få noget svært til, at vi gør det her. Fuck, mand. Ja, det er fucking dumt. Der er 5 cops. Ja, fuck det. Og Jeg så står står med jeg øje, om selv- de kommer. Ja, du plukker bare. Når det Ja, vi kommer. har lov til at åbne ild lige så snart at politiet Hvem skyder mig? Det var en, der hed James. Det var mig. Nej, det var mig, der blev dræbt. What? Over i hvad? Der Kommer er det ikke der der, er eller der noget. er Fuck. Jeg bliver Nej. Der er ikke startet RP. What? Jeg håber fandme, det er en af jer, der er fyldt med det der. Ja, jeg blev også lige skudt. Fuck, de var mange, seriøst. Er du da sindssyg, mand? De må sgu da ikke... De starter jo ikke en skid RP, mand.